sjovt at spille. Og jeg skal spille Neo Ti, vi hedder Messi. Og vi skal spille efter to kampe. Ja, hej, jeg hedder Osama. Det var det, at vi skal spille Gellerup Cup, og det er sjovt. Vi spiller i Globus, og det er sjovt, fordi man får spillet meget og rigtig godt. Og det er sjovt, fordi vi kommer og hygger os og spiller samtidig sammen med alle andre venner og sådan noget. Du ved, det er hyggeligt. Jeg synes, det er sjovt, man spiller, og vi skal spille. Og hvis man vinder en præmie, så får man en taske, og så får man også en oplader, som man kan gå rundt med. Og hvis man taber to kampe, så er man ude. Og man bliver trænet, så man spiller kampe, og så spiller man kampe. Og hvis man taber to kampe, så ryger man bare ud. Men hvis man vinder, så vinder man nogle præmier, og det er sjovt. Hvad jeg mener om Gellerup? Altså, hvis man ikke har noget ferie at lave, så man kan tage ned til Globus 1 og spille noget bold, hvor bolden er pull-up og humøret er højt, og hvor drengene er samlet. Jeg synes, det er super fedt, og man møder mange nye mennesker. Gellerup, det er en god ting. Man kan vinde præmier for at komme første plads og anden plads. Jeg synes, det er rigtig sjovt med Gellerup Cup. Det er også bare sjovt at spille fodbold. Gellerup Cup, det er rigtig sjovt. Gellerup Cup, det er en rigtig god mulighed for at få de små samlet på tværs af områderne her i Brabrand og Hasle. Og så de alle sammen kan komme i fællesskab og spille fodbold og være aktive sammen. Okay, vi synes, at Gellerup Cup, det er meget sjovt, og men med nye ved. Gellerup Cup, det er en rigtig fed oplevelse for alle de små. Jeg synes, Gellerup Cup er... Det er et meget sjovt spil, og ja, der er mange alle mine venner med, så jeg synes, det er meget sjovt. Rigtig, rigtig fint at lave så langt som her. Det her med, at man kommer ud og får sig rart, og man kommer ud og får noget glæde og noget boldspil osv., det er sådan noget, der gør, at det bare løfter stemningen, og jeg tænker, at det er nogle rigtig gode ting, at vi sætter spillet med Lasse. Hej igen. Hvis du vil, så er det i Globus nu. Hvis du gerne vil komme, så kommer bare herhen og finder et hold, og kommer over i Globus.